Hallo, det er brandstation. Mit navn er nummerskive. Der er 000. Meld ildebrand. Opgiv navn, adresse og telefonnummer. Ja, hallo. Nej, hallo. Hallo, det er 000. Der er ildebrand. Ja, det brænder mig, jorden. Det var straks bedre, ja. Det er mig. Hvad ved du? Får du olie i dag? Hvorfor det? Fordi lokummet brænder. Ja, man får ikke olie, fordi lokummet brænder. Jamen... Opgiv navn og adresse og lokumsnummer. Altså, glem det med lokummet. Man glemmer ikke, at lokum brænder. Nej, altså, det brænder ikke på den måde, altså. Ja, lokum brænder kun på én måde. Opgiv navn og adresse og telefonnummer. Hør lige her brænder mig, jord. Ja, det er mig. Jamen, jeg spurgte jo bare, om du fik olie i dag. Hvad sprøjten rager det dig? Ja, det er sgu da et ganske almindeligt gammelt spørgsmål, som en unaturlig vandspil. Nej, jeg mener, det er da et ganske almindeligt naturligt spørgsmål. Nå. Så, hallo? Børbe? Børbe? Jo, så her er jeg børn. Ja, det var altså børbe. Brandbørbe, det var altså min gamle ven, altså det... Det var, jeg tror, det er så smooth, og lige bare, det var kun... Ikke så meget snak. Bare aflever pakken på den gamle bænk ude i skoven.